tøj. Kiki! Kiki! Ja, så du er i den ikke gør det. Hvor Kiki farve? Tillykke til Ingehaven 2. Og så er vi nået til 5. pladsen. Og på 5. pladsen har vi Stjernedrys 1. Må vi se Stjernedrys 1. Stjernedrys får også t-shirt, som er sponsoreret af All Firmatøj. Ej, hvor er det t-shirt? Tillykke til Stjernedrys 1. Vi er nået til 4. pladsen, og på 4. pladsen har vi Glostrup 1. Må vi se Glostrup 1? 4. pladsen får også t-shirt sponsoreret af All Firmatøj. Ja, for rigtig travlt. Jeg nok kan lige hjem. Nej. Okay, så kører Michael frem og tilbage. Jeg siger, Michael snart kører mig tilbage. Så jeg skal bare lige hjem og... Hvad? Nej, jeg skulle meget da lige gå op på røvelsen og hente nogen. Tillykke til Esbjerg 2. Lad os give med hånd. Undskyld, Glostrup. Vi går videre til 3. pladsen. 3. pladsen i Danske Bank Cup 2011 række C går til Esbjerg 2. 3. pladsen får håndklæder, som er sponsoreret af Danske Bank. Op på rækken. Tillykke til Esbjerg 2. Lad os give dem en hånd. På en anden plads her i række C har vi LOI. Må vi se LOI her? Lad os give dem en hånd. Præmien til anden pladsen er fodbolde, som er sponsoreret af Danske Bank. Ellers du kan godt lytte lapperne ud, ikke også? Du kan præmieoverrejse. Det der, det er ikke godt nok, det der. Har vi en pumpe? Tillykke til LOI med andenpladsen. Som vinder af Danske Bank Cup 2011 række C
har vi Stjernedrøft 2. Må vi se Stjernedrøft 2? Vinderen af Danske Bank Cup 2011 række C får sportstasker, som er sponsoreret af Danske Bank. Sådan stjerne. Og jeg er en fan. Wow, det er godt jo. Der kan blive nogen. Der kan være nogle af de andre til at træffe. Nej, jeg skulle ikke have bygget noget. Tillykke med sejren til Stjernedrøft 2. Det var alt, hvad vi vil sige her fra Bindhaven Boldklub i år på gensyn næste år 2012.